Skygge, hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her video, det er jo sådan set bare en blog, fordi jeg sådan har sådan lidt at fortælle, fordi at selvom det var mit eget valg at starte hyggen op, så har jeg sådan gået lidt tænkt på, jamen, hvordan kan jeg sparke liv i hyggen igen? Fordi at jeg kan jo godt mærke, at jeg selv gerne vil det, men det kræver jo på sin vis også selv begge parter, altså både mig som uploader, og så også dig som ser det jo. Og man kan jo sige, jeg kan jo sagtens lave videoer, og du kan jo så bare vælge at lade være med at se det, eller du kan også bare vælge at se det, og så bare forholde dig tavs. Men det sker der bare rigtig noget at vælge, så det var også derfor, jeg valgte at lave den video i går, om at hvor jeg spurgte dig om, hvad jeg kunne lave, så du havde lyst til at se det. Fordi godt nok siger man jo godt nok, at man skal lave det, man nogle gange har lyst til, og så man så langsomt finder sit publikum. Det kan man jo se på mange af de der tips og de der videoer om, at man sådan får din kanal til at vokse og alt det der. Det kan måske være, at det virker i udlandet, men jeg synes, det virker mere som om herhjemme, at det er de samme subscribers, som faktisk skal cirkulere rundt på alle de danske kanaler. Nogle har så mere end andre, og det kan jo så være nogle forskellige årsager til selvfølgelig, ikke? Altså selvfølgelig er det, altså nu kan man så selv se Minecraft, ikke? Det er jo stadigvæk et stort hit på nogle kanaler, og mange folk elsker jo selvfølgelig stadigvæk at se det, og det er også imponerende, det er mange de godt kan lave. Men når man så også ser på, at det er de samme subscriber, der faktisk fiser rundt hele tiden, og det gør jo så også, at det også er svært at, hvad kan man sige, slå igennem, med mindre det, man laver, er totalt meningsløst, eller andre forskellige sådan nogle kortvarige succeser, ikke? Og det gør jo så også, at man kan jo sige, at man kan jo knokle flere år med sin kanal, uden man sådan set når videre, fordi hvordan skulle man også kunne nå videre? Fordi det hele kommer jo også meget an på ens subscriber, fordi hvis en procentdel for eksempel deler videoerne på for eksempel Facebook, hvor stort set næsten alle i Danmark er på, jamen så har man jo større mulighed for at nå ud til folk i modsætning til for eksempel selve YouTube. For eksempel hvis en kanal, lad os bare sige, har 100 subscribers, og de 80-90% af dem af de der subscribers ikke har nogen subscribers selv, og de så eventuelt liker, eller de skriver en kommentar, så sker der jo ikke videre der, fordi hvem skal ellers se, at der er kommet en kommentar på faktisk ellers en udmærket video? Men hvis man derimod eventuelt skriver en kommentar til videoen, f.eks. hvis personen havde en Facebook-side, hvis man derimod skriver en kommentar f.eks. på den fanside, eller man liker den på den fanside, jamen så vil de venner, man havde på Facebook, jo se, hvad man har gjort. Altså er kunne man have en større mulighed for at nå længere ud. Det er jo ikke nogen garanti for, at den persons venner måske kan lide det, man laver, men så har man jo større mulighed for at nå ud til folk, end man havde, hvis det ikke skete noget på Facebook. Nej, YouTube. Så at det er jo også meget lidt det, der også lidt af mange gange også lidt kan virkelig træls, når man eventuelt starter en kanal, eller når man er i gang med en kanal, kommer der lige noget ind. Men altså, det er jo så også nogle ting, jeg sådan går og tænker på, jamen, hvordan skal man nu få sat skub i det, ikke? Fordi jeg kan sgu godt mærke, at jeg gerne vil det her, ikke? Men det er bare det, at mange gange så mangler man lige de rigtige spark, ikke? Fordi at det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at jeg jo ikke har så meget indhold i min hverdag længere, som jeg tidligere har haft. Og der er det jo så også blandt andet rigtig mange årsager til, men jeg prøver i hvert fald på at se, om det ikke vil kunne lykkes. Så at jeg har planer om, at nu her inden for, altså nu her resten af måneden, der skal jeg lige prøve at have lavet nogle episoder af et spil, jeg så vil prøve at lave en lille serie med, og så tror jeg faktisk, at jeg vil prøve at have optaget en del episoder, fordi jeg plejer gerne at løbe en lille smule sur i det på en eller anden sjov måde, men jeg skal da i hvert fald have forsøgt, fordi jeg har jo før forsøgt med spil, for eksempel Dirt 1, hvor jeg kan ikke huske, om jeg var nået til episode 5 eller 6. Men der kunne man så bare se, at selve viewsene, de dalede jo helt vildt jo. Og det kan der selvfølgelig også være mange forskellige årsager til, fordi for eksempel måske bilspil måske ikke er så
hamrende spændende. Jeg har også prøvet med andre spil også, hvor man kunne se, jamen det første episode, okay, det var der, altså, der fik det okay nok views i forhold til, hvad man havde af selve subscriber inden for omkring en uges tid. Fordi der er jo også forskellige tidspunkter, folk på ugen måske ser videoer og det, så jeg plejer gerne at sige inden for omkring en uges tid, skulle man jo gerne kunne have nogenlunde, hvad der svarer til samme slags views, som man har til selve subscribers, ikke? Fordi det burde jo teorien godt kunne lade sig gøre, ikke? Fordi ellers så er det jo bare nogen, der bare har subscribet, bare for at subscribe, ikke? Og det er der selvfølgelig også mange, der gør. Altså det må man så, det er jo en af de vilkår, der så er ved at have en kanal, det er med, at de har en vis procentdel, som faktisk er inaktiv. Og det er jo rigtig noget, man sådan kan gøre noget ved. Men altså, jeg skal lige finde ud af, hvad det er for et spil, jeg vil begynde at starte op, hvor jeg så vil prøve at lave en let's play. Hvor jeg simpelthen starter spillet, og så tager jeg optager en video. Det kan måske være et kvarter, eller sådan, om det kan være en halv time. Det kommer an på, hvor lang tid det eventuelt tager, eller om jeg lige pludselig kommer ind i zonen, hvor jeg hygger mig. Men altså, det skal nok blive spændende at se, hvordan det så kommer til at køre. Men ellers så vil jeg da sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej hej!